godt ud oppe på lærer. Det er perfekt. I Økolariet, der har vi en mindre udstilling i vores foyer, netop om Niels Bohr i anledning af det her 100 år. Og den er I velkommen til at se. Den åbner for offentligheden i morgen. Det håber jeg, I vil benytte jer af. Holger, han vil fortælle og snakke om fra Big Bang, altså fra ingenting, da universet blev dannet, til de første atomer. Det, der måske er allervigtigst at have i tankerne, det er disse typer af atommodeller, som Bohr havde. Ikke? Fordi en ting var, at han fandt, og det var egentlig Bohrs bidrag, at finde, at der var disse, en ny slags mekanik, at den normale mekanik, som Newton har, faktisk ikke var rigtig, og at man skulle have en ny mekanik, som altså, vi hørte, kom frem med disse postulater om baner, og elektronen, der hopper fra den ene bane til den anden. Men overhovedet det her billede af, som Rutherford jo egentlig, at du har en kerne, der er en lille punkt, og at Thomson havde fundet, at der var elektroner, det er jo også meget vigtigt, fordi det betyder, at vi er bygget op, eller atomerne, som vi er bygget op af, er bygget op af små, mindre partikler. Og det tror jeg, vi skal have i tankerne, at det er en meget vigtig ting. Og faktisk er det sådan, at disse mindre partikler, i hvert fald protonerne og kernen, er bygget op af endnu mindre partikler. Denne kerne, den er bygget op af protoner og neutroner. Kan vi nu huske det? Jamen, vi har ikke lært det alle sammen, ikke? At kernen består af protoner og neutroner, og protonerne og neutronerne, de består så igen af kvark og gluoner holder dem sammen. Og derfor er det bygget op af endnu mindre. Men hvad der så er inde i kvarken, eller om kvarken har en struktur, det ved vi ikke. Det er noget, vi skal udforske. Og det vil jeg nærmest sige, det er den gren af fysikken, jeg selv beskæftiger mig med. Og her har jeg så en lille model af universet. Men fordi af teknisk grund, så at sige, så er jeg nødt til at lave den todimensional, så I skal tænke jer en dimension væk. Så det er virkelig mere en lille model af en jordkugle. Men det kan I ikke se, men nu skal I forestille jer, at jeg har tegnet spiralgalakser på. Altså store stjernesystemer. Men det er sådan set lige meget, det er så universet. Og og så har vi sådan en slags model af universet. I kan i hvert fald se, at det er sådan en ballon, og I kan se, at den er næsten kugleformet, men det er heller ikke sikkert, at universet er eksakt kugleformet. Det er noget, man gør af simpelhedsgrunde. Og her ser vi, hvordan man gør det. Men det, der så er interessant, som man har opdaget, det er den såkaldte Hubble-ekspansion. Man skal tænke sig, hvis jeg skulle gøre det, at jeg skulle pumpe dette her univers til at blive lidt større efterhånden. Så universet vokser og vokser. Som nu. Men hvis jeg nu skulle gøre det, hvordan det vokser i dag, så skulle jeg være meget, meget tålmodig, fordi så skulle jeg pumpe sådan, at den blev cirka dobbelt så stor hver 10 milliarder år eller sådan noget. Så der skulle jeg være virkelig tålmodig i oppustningen. Og på den måde kan det være, at vi har haft en større chance for at udvikle liv, fordi det er meget svært at forestille sig med almindelig biologi i hvert fald, at der skulle komme liv på en planet, der ikke har i hvert fald noget vand. Hvis alt brinten var væk, så var der ikke noget at lave vand af, fordi vand består jo af lidt og brint, og så ville der ikke være nemt at få liv. Så derfor så er det måske ikke så tilfældigt, at vores planetsystem i forhold til andre har lidt mere tunge planeter, som kunne have fået kometer til at falde ned på jorden og så give os noget vand. Ja,
Jamen, bare lige i forhold til det der antistof, sådan som jeg har forstået det, så siger du, at der er noget stof og noget antistof, og når det mødes, så forsvinder det. Hvorfor forsvinder jeg så ikke lidt? Altså, når jeg nu går her, så må jeg jo ramle ind i noget antistof. Nej, fordi der er ikke mere antistof tilbage. Der er kun ganske små mængder antistof mule, eller hvis der kommer noget ved en eller anden meget exceptionel astronomisk begivenhed. Kosmisk stråling er der lidt, og så laver man de acceleratorer. Vi ser det ikke til hverdag. Ja. Men det er så lidt, så du forsvinder ikke meget af det. Der skal meget, meget mere til. Du nævnte før, at det ville være praktisk. Fremstille antibrint, og altså kunne opbevare det længere tid. Hvad ville det være praktisk for? Altså, hvis man havde det, så var det jo en måde at lære energi op på, eller sådan noget, ikke? Men det er nok ikke teknisk fordelagtigt, tror jeg. Det kan jo ikke kunne konkurrere med batterier og sådan noget. Men det ville jo være fremragende, hvis du kunne endda have lidt antistof pakket ind på en måde, så det ikke er annihileret væk lynhurtigt. Så vil du kunne tage det med måske som raketbrændstof, og så vil du have en meget, meget effektiv energikilde i raketten, hvis du så nu lidt af det annihilerer hen ad vejen. Så det har fremragende perspektiver, hvis man kan gøre det. Et enkelt spørgsmål til, så tror jeg, at tiden er ved at regne ud. Det er egentlig bare, at du ser jo, at på et tidspunkt, altså holder op med at udvide sig, fordi det udvider sig vel langsommere. Ligesom at temperaturen er faldet fra Big Bang, vil det så sige, at det holder op med at udvide sig, og hvad sker der så? Ja, altså det gør vi ikke efter de bedste ekstrapolationer, fordi når man nu har fittet denne her udvidelse til det, man har målt med at kigge på fjerne galakser og prøve at interpolere, så viser det sig, at på grund af denne her sorte energi, som er vakuumsenergien, som er en lille smule positiv, så kommer den faktisk til at udvide sig hurtigere og hurtigere. Og fremtidsudsigterne, hvis ikke der sker noget dramatisk så som vakuumbombe, det er, at så vil den fortsætte med at udvide sig altid. Så universet vil eksistere for altid, hvis der ikke sker noget dramatisk. Det her hæfter, vi får lavet, det bliver sendt til alle skoler gratis. Det er NTS-centret, der har finansieret det. Der er artikler i. Den første artikel handler mærkeligt nok fra ingenting til de første atomer skrevet af Holger mig selv. Så har Anja Andersen skrevet fra atomer til alting. Halldan Topsø fylder 100 år i maj måned. Kendte Bohr personligt har skrevet en lille artikel om Bohr. Og så kan man se det billede, jeg viste før, fordi jeg har fået Thomas Bohr til at skrive et lille kapitel om sin bedstefar. Der bliver sendt 1-2 eksemplarer til skolerne. Når man er i gang med at trykke, så koster det ikke noget for at trykke nogle ekstra, så det sagde jeg gør det. Så hvis nogen er interesseret, så har jeg taget med. De kan købes for 10 kroner stykke. Tak for et godt foredrag. Og det er jo næsten forsiden på hæftet. Ja, det er næsten fordi de kommer til at prøve forklare ting, det hele. Som videnskaben ikke tidligere havde kunnet forklare. Vi vil snakke med dem om, og når vi lægger det på til at downloade det selv. I 1916 blev Niels Bohr ansat som professor ved Københavns Universitet. Allerede 5 år senere fik han sit eget